Troels, vores bagage siger et nederlag mod OB. Tre mand ude med karantæne og så en svær udkamp mod Sønderjyske, der også kæmper hårdt i bunden. Hvad er opskriften på, at vi får en dejlig søndag i Haderslev? Ja, det involverer i hvert fald ingredienser som flid og vilje og lyst til at løbe, og helst også acceptere at løbe forgæves. Og så skal vi være opmærksom på deres kontraspil. Så skal vi jo huske, at vi selv har nogle rigtig gode våben, og en af dem er et af de våben, det er, at vi er gode til at kontrollere og dominere en modstander. Men balancen ligger selvfølgelig i, at jeg skulle holde fast i et eller andet spil, forhåbentlig på deres banehalvdel, og så samtidig imødegå deres kontra. Det bliver interessant. Hvis vi kigger også på os selv, så har vi tre mand ude og skal have tre nye folk ind. Har vi folk klar til det? Ja, det har vi. Det har vi, og jeg tror også, at de tre, det nu kommer til at dreje sig om, de vil helt vildt gerne vise, at de godt kunne have spillet flere og eventuelt skal gøre det fortsat. Og havde vi nu været i en fantastisk gænge, så ville jeg nok have ærget mig mere over at skulle undvære tre spillere. Nu får vi da, om ikke andet, sådan noget frisk energi i holdet. Jeg er ikke bleg for at indrømme, at de andre tre nok alle, vi har haft en fin chance for at have spillet, hvis ikke det er karantæne. Men nu gør vi en dyd ud af nødvendigheden, og så stiller vi med et energifyldt hold. Netop mod Sønderjyske har vi jo vundet nogle kampe. 5-0 hjemme sidst, og også 2-1 der. Vi har gode resultater mod Sønderjyske. Kan det få en positiv effekt nu på søndag, eller er det for scratch? Ja, bestemt. Altså, alle gode oplevelser, de giver optimisme. Og alt efter temperament kan vi jo vente sådan at sige, at vi kun har tabt en, og endda knepen, der er jo utrolig ærgerligt mod AB ud af de sidste fire. Og man kan også holde fast i, at vi faktisk med undtagelse af starten af det her årtusind, har vi efterhånden jævnligt haft gode resultater mod Sønderjyske. Alt det gælder selvfølgelig bare ikke en disse, når først kampen er i gang. Der bliver det de oplevelser, der har fundet sted inden for de sidste fire minutter, der afgør ens optimisme. Men inden vi spiller den, så er det rart at vide, at vi har kunnet vinde der før.